Jeg hedder Berit, og jeg er jordmor hos Gravidklubben.dk. Jeg har fået et spørgsmål fra en bruger, som lyder: jeg fødte for 6 måneder siden og overvejede at smide præventionen om cirka 2 måneder. Jeg har læst, at der bør gå minimum 18 måneder, før man bliver gravid igen, for at reducere risikoen for komplikationer. Min graviditet og fødsel var ukompliceret. Bør jeg vente, eller er 2 graviditeter tæt på hinanden okay? Hvis du har haft en ukompliceret graviditet og fødsel, er jeg ikke bekendt med, at du bør vente 18 måneder eller mere. Selvfølgelig så tager det tid for kroppen at komme sig efter en graviditet og fødsel. Når du så bliver hurtigt gravid igen efterfølgende, uden at din krop er kommet helt ovenpå og blevet sig selv igen efter din første graviditet og fødsel, så vil muligheden for gener og komplikationer muligvis være lidt større. Men jeg er ikke bekendt med, at forskningen viser, at du bør vente minimum 18 måneder imellem dine graviditeter, medmindre der har været specifikke komplikationer. Hvis du for eksempel havde fået lavet et kejsersnit, så er det noget andet. En af de risici, der er efter et kejsersnit, er, at livmoderen under fødslen går i stykker der, hvor du har et ar fra sidst. Den risiko er større, hvis der går mindre end 18 måneder fra dit kejsersnit til du igen skal føde. Men i det du har haft en ukompliceret graviditet og fødsel, og du ønsker at få dine børn med kort mellemrum, så ser jeg ingen grund til, at du ikke følger dine overvejelser. Jeg håber, det var svar på dit spørgsmål. Hvis du kender til forskningen, jeg bør kende i forhold til de 18 måneder, så må du endelig lade mig vide det. Ellers håber jeg, at du får dit ønske opfyldt og snart bliver gravid igen.